Så det er ikke midt om natten. Det kunne det godt være. Den er halv 8. Så jeg glæder mig til noget. Jeg kan ikke snakke rigtigt, fordi jeg er træt af min kæber øm. Jeg kan ikke rigtig snakke. Jeg tror, jeg gabede min kæbe lidt og lidt. Jeg kan ikke rigtig, fordi jeg føler mig forkølet, og min kæbe er øm. Så jeg glemte, jeg var lige og købte det her brød. Min YouTube-penge er jo kommet i dag. Så jeg glæder mig til noget sødmælksfranskbrød med ost eller hønsesalat. Jeg var inde og glemt smør, men jeg gik ind og købte noget smør og 2 osteboller. Jeg tror simpelthen, jeg glemte det smør inde i butikken. Så jeg tænkte på lige at cykle. Jeg fik en billig løg. Jeg ved ikke, hvad jeg lægger her på overblik. Der er det sådan en lille plet her. Fik 2 kilo løg, 12 kroner. Så jeg købte 4 kilo løg. Så skal jeg spise en masse løg. Jeg kan også kartofler. Jeg er okay. Jeg har det ikke dårligt eller noget, men altså min krop er træt. Jeg er ved at blive gammel. Jeg er helt vildt øm i min kæbe, fordi jeg gabede så meget. Jeg gabede min kæbe og led lidt og led, tror jeg. Så skal jeg lige have nogle bukser på, og så rende rundt i underbukser. Go. Jeg gaber helt vildt, jo. Hele tiden. Jeg kan ikke lade være, fordi jeg er træt. Min krop er træt. Så skal lige have nogle bukser på mig om at lave video i underbukser. Eller bare mave, det har jeg nu ikke gjort. Jeg har ikke lavet video bare mave nu på stranden. Så jeg kan ikke snakke, fordi jeg gaber hele tiden. Så jeg skal lige tid til at fumle. Prøv at tage nogle bukser på. Det er helt vildt irriterende. Det er min krop er træt. Jeg er ikke træt. Det er min krop er træt. Så jeg tror, jeg har gabt så meget, at min kæbe er blevet helt øm. Så. Men jeg kan ikke spise det der brød. Jeg kan ikke spise det brød uden smør. Nu har jeg gået og glædet mig i 14 dage nærmest. Jeg har gået og glædet mig 10 dage til noget. Det der frisk franskbrød med smør på. Nogen går og råber ud for børn og sådan noget, men det er også Halloween. Fredag og sådan.
Så lad os gøre det nu. For at hente den der pakke, som jeg har på 100 kroner, jeg må bruge. Fordi jeg har gemt fleste YouTube-penge gemt. Den smør koster kun 16,5. Det er jo helt vildt. Jeg kan ikke gå og gabe sådan inde i butikken. Folk tror, det er helt mærkeligt. Det er fordi, jeg føler mig forkølet. Det er så ekstra træt. Så de der cola koster 12 kroner stykket med pants. Det er jo 24 kroner to af dem. Og så plus 17 kroner. Jeg tror, det bliver 40 kroner sikkert. Skal vi gøre det? Der tager et par flasker med, hvis det er. Jeg er svært med at snakke, fordi jeg gaber hele tiden. Skal jeg sådan sko, de sko driller mig helt for mine sko på. Fordi de træder ned i hele der. Skal jeg sådan lidt der skoen. Og snørbåndet gå ned i skoene også. Så jeg skal bruge lang tid til at få mine sko nu. Det er jo helt vildt. Så det var ikke så langt, det er bare at trille derned. Jeg har hue og vanddrømme endnu. Så hvis man er hjemløs, kommer man altså til at ligge og sove med sin punkt i lommen og sådan noget, hvis man er helt væk. Kommer nogen luskende hen og stjæler ens punkt. Hvor man har et hævekort og sådan noget. Hvis der er en anden hjemløs, der ved, at man har et par 100 kroner på, så der. Hvis man sover sammen med en anden hjemløs, mange hjemløse, de er sammen i små grupper og sådan noget. Hvis man er sammen med en anden hjemløs, der stjæler, så venter de på, man falder i søvn. Hvis man har så drukket øl, så når man skal sove der, så vil det lade som om, han også skal ligge og sove, så venter han på, at du falder i søvn, og så tager de din punkt og stikker af. Sådan nogle ting sker der altså også. Så det kan godt være, du har 20-30.000 kroner i banken, men det har man altså ikke, hvis man ikke har noget hævekort. Hvis man ikke har noget hævekort til at hæve ens penge, så har man altså
ikke sådan rigtig adgangstænkspenge. Jeg fik købt, jeg prøver at lave det her video med min tank på 6 kvadratmeter. Jeg fik købt 6 poser i Netto, dem har jeg her. Jeg bliver nødt til at gå det her igennem. Så det er mange ting, du kan se. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5, du kan også se. Hvis man bare havde 25 flyttekasser, tænk, der er så mange ting. Og hvis man var enig mand og havde 25 kasser ting af tøj og køkkenvarer, det var rimelig mange ting. Men jeg har altså 3 gange så meget, dobbelt så meget der. Så der er altså for mange ting endnu. Og der er de her to er tomme her. Den her er også næsten tom. De her etiketter, de falder af hele tiden. Så skal finde noget mere tøj proppet ned. Det bliver altså ikke i dag, og heller ikke i morgen, fordi du kan se, hvordan jeg har det der. Sluk den der. Jeg går og gaber, så skal så ikke noget før jeg har det anderledes. Så. Jeg prøver at snakke videre, når jeg kommer hjem, og lige kigge i min rygsæk igen, om det smør ligger dernede. Det gør det ikke, fordi jeg var inden en ekstra gang. Jeg har kigget efter det. Jeg har glemt smør igen og købt 2 boller. Jeg har nok glemt det smør der. Så lad os tage flasker med.